они сейчас на гусь ташку нашу сумку ставят. Yes, smut du bare med dig. Ja, ja, jeg har forstået det, Er det i dag? Ja, okay. Jeg har forstået det, Anders. Jeg kommer ikke for sent. Jo, ja. Ja, farvel. Hvad var det? Det var min mor. Ja, hvad ved hun? Ikke noget, det er rigtigt. Okay, fint nok. Kan du huske ham der kunden? Han købte for 2.000 kroner, og det er bare i den lille Rema 1000. Hvordan er det overhovedet muligt? Hvad? Ja, mener du det? Ja. Kan du da ikke mene? Vi har været bedste venner i 10 år! Og så skal du flytte? Jeg gider ikke det her mere. Skriv med dig, mand. Den der også, mand. Så i tæerne. Hvad sker der her, mand? Hvad sker der for dig? Hvorfor har du lavet det her røde pip, hvad du har gjort? Du har kastet rundt med ting som en idiot. Jeg vil gerne snakke om det, eller hvad? Det er bare, min ven han er en forræder. Vi har været venner i 10 år, og så skal han bare flytte i dag, uden varsel. Og hvad så? Jamen, det er jo, jeg er irriteret over det, mand. Du skal ikke være irriteret. Har du så farvel til ham? Nej. Du bliver nødt til at sige farvel til ham, fordi jeg havde selv en ven engang. Vi blev sur af hinanden for en eller anden dum pis. Og jeg nåede aldrig at sige farvel til ham. Jeg tror, jeg er stadig til den dag i dag. Fuck dig! Aldrig snak til mig igen, Asger. Fuck dig. Men det, jeg ikke vidste, var, at jeg aldrig ville se ham igen. Bro, du har jo ret. Jeg er nødt til at skynde mig og sige farvel til ham. Han er så kølig om lidt. Hvad venter du på så?
Walton!